Jeg vil nu prøve at vise dig noget af indholdet i BUPL's database Skolereform 2014 på Hildegard. Som du kan se, har jeg åbnet Notes, som er mit mailprogram, og på Notes har jeg trykket op for oven på arbejdsområdet, og på mit arbejdsområde har jeg fundet det ikon, som hedder Skolereform 2014 på Hildegard. Jeg åbner databasen ved at dobbeltklikke på ikonet. Her kan jeg se en oversigt over, hvad databasen den indeholder af overordnede temaer. Der er både lidt om databasen, skolepolitik, pædagogfaglige opgaver i skolen osv. osv. langt dernede af. Jeg vil starte med at vise dig om noget af indholdet i punkt 2 omkring skolepolitik. Jeg klikker en enkelt gang ude på pilen herude til venstre. Det gør jeg også hernede ved Undervisningsministeriets politik. Og her kan jeg for eksempel finde 6 publikationer fra Undervisningsministeriet, som skal give inspiration til arbejdet med skolereformen. Jeg går ned ad siden, finder straks linket på Undervisningsministeriets hjemmeside. Og her er der så 6 publikationer med fokus på læring og trivsel. Og hvis jeg scroller ned af siden her, så finder jeg lige præcis de 6 beskrivelser, der er lavet omkring det. Vi kan for eksempel klikke på pædagogisk ledelse. Og her åbnes der så en side med pjæsen omkring pædagogisk ledelse, forskningsbaseret viden om pædagogisk ledelse. Jeg går tilbage og scroller ned her, siger, at der står lidt tekst omkring, hvad pjæserne indeholder, men de er altså alle sammen at finde på det her link her, hvor du kommer hen til Undervisningsministeriets hjemmeside. Jeg går tilbage ved at trykke på Escape. Under skolepolitik kan vi også finde senest fra august 2015 Ellen Trane Nørbys brev til lærere og pædagoger på landets skoler, der blev sendt i august 15. Dokumentet det finder vi her, brev til lærere og pædagoger. Jeg dobbeltklikker, og vi får straks mailen frem med dokumentet. Jeg lukker igen, afslut, trykker Escape for at komme ud, og nu går jeg ud af skolepolitik ved at lukke trekanten heroppe og gå en tak længere ned til træeren pædagogfaglige opgaver i folkeskolen. En af tingene, der er lagt på her, er en lokal ting af BUPL Fyn, som hedder profil af en skolepædagog. Og jeg åbner. Og herinde ligger dokumentet så. Jeg dobbeltklikker. Denne profil er udarbejdet af TR-gruppen for skolepædagoger med et ønske om at skabe tydelighed omkring pædagogers faglighed, profil af en skolepædagog. Jeg går tilbage igen og trykker Escape og lukker 3'eren. Jeg vil også gerne vise jer lidt fra 4'eren, arbejdstidsaftaler. Der har vi blandt andet forbundsmaterialer, og vi har også lokale eksempler. Jeg åbner forbundsmaterialer. Her har vi et notat om indflydelse på opgave- og arbejdstilrettelæggelsen for skolepædagoger. Jeg dobbeltklikker for at åbne den. Og her ligger så det dokument, som jeg kan læse omkring indflydelse på opgave- og arbejdstilrettelæggelsen. Jeg går ud igen ved at trykke Escape. Tilsvarende så har vi så lokale eksempler. Og jeg klikker på den for at åbne. Nu er jeg kommet et stykke længere ned. Jeg skal lige længere ned med mit billede her, for at jeg kan se, hvad der er. Sådan her. Der har vi en hel række eksempler her på, hvad man har lavet fra forskellige fagforeninger. Gladsaxe, Holbæk, Slagelse. Der er en række forskellige her, hvor man kan lade sig inspirere til nogle af de opgaver, man skal løse som tillidsrepræsentant eller forhandler på BUPL-området. Jeg lukker igen 4'eren og springer lidt ned her
går ned på 7'eren, som handler om normerings- og bemandingsforhold. Jeg klikker igen. Og under normeringsbehandlingsforhold kigger jeg igen under forbundsmaterialer. Jeg lukker op her. Og hernede, der finder jeg så en ny ressourcemodel, normerings- og ressourcemodel for pædagoger ved SFO og klub. Her får vi en kort princip af principperne for en ny normeringsmodel, og her er et notat vedrørende den, som man kan åbne. Det er jo udarbejdet af Thomas fra BUPL Storkøbenhavn og Kjeld Christensen, der er rejsesekretær i BUPL. Jeg trykker Escape igen for at gå ud, lukker 7'eren, og vi nu gerne åbne 8'eren, det er skoledagens organisering. Der er forskellige modeller. Der har vi blandt andet nogle eksempler fra Kommunernes Landsforening, KL, og andre interessenter. Og der er der blandt andet fra KL her. Det står ikke nærmere opskrevet. Det er Jan Løfstrøm, der har lagt dokumentet ind. Jeg dobbeltklikker. Og her finder vi så 5 pjæser fra KL omkring, hvordan de ser, at arbejdet kan foregå i skolereformen. Endelig til slut lukker lige 8'eren her igen, og vi går ned til materialer målrettet til TR-niveau. Det er nede på nummer 15, og jeg åbner den. Og skal lige have lidt større skærmbillede hernede af. Sådan der. Og der har jeg så skolereformen, en guide til tillidsrepræsentanterne. Under forbundsmaterialer, og jeg dobbeltklikker på den. Og der kan vi finde den pjæse, som BUPL har udgivet. Jeg klikker på den, og vi kommer ind på BUPL's hjemmeside, som viser pjæsen Folkeskolereformen Guide til tillidsrepræsentanter, ledere og andre pædagogfaglige interesserede. Jeg lukker igen, og trykker Escape for at komme et niveau op, og jeg går hen til en tillægsfolder, til pædagoger i skolen, derfor. Det er også en folder, som BUPL Fyn har lavet. Som handler om pædagoger, der arbejder med børn med særlige behov og i specialklasser. Jeg lukker den ned igen. Og trykker Escape. Og hvis vi går lidt længere ned her, vil jeg lige hurtigt vise jer. Der kommer jeg for langt ned. Så kører jeg lidt op igen. Også her finder vi profil af en skolepædagog, Odense, tillidsrepræsentanten. Det var den folder, vi fandt, som BUPL Fyn har lavet. Det var blot et kort gennemgang af alle de gode ting, som Folkeskolereformdatabasen, Folkeskolereform 2014, den indeholder. Jeg håber, du selv vil få lyst til at gå på opdagelse i databasen og vil navigere rundt i mange af de spændende ting, som der ligger her i. Rigtig god fornøjelse.